vi står ved her, er malet af Erik Rådahl. Vi befinder os i Jylland ved stationspladsen i Gjern. Normalt ville han have malet et landskabsmaleri, men her har han flyttet sig ind i byens arkitektoniske rum, dog stadigvæk med mindelser til noget landskabeligt. Vi ser, at han faktisk har indrammet pladsen med træer på begge sider, både herover til højre og herover til venstre. Her har han også understreget et perspektiv ved at lade træerne gentage sig rytmisk ind igennem billedet, og det understreger sig yderligere af vejen, som løber parallelt med træerne. Nede fra enden af vejen, der ser vi en hvidklædt skikkelse komme gående, en kvinde med lang kjole. Her er også en rygvandt kvinde, hun er klædt i lyserødt og har et hvidt forklæde på. Hun går med en vaskekurv, hun er på vej hen til det her stativ, der er her, hvor der skal hænge vasketøj ned. Vi kan se, at det vasketøj, der hænger i forvejen, det er helt geometrisk i formerne, og det viser noget omkring Rådahls interesse for geometriske former. Det ses også i tagene herhenne i baggrunden, hvor vi kan se, at han har malet de her trekantede hustage. I baggrunden der ser vi en himmel, den er grå, og den er ved at trække truende ind over pladsen. Den står i kontrast til det idylliske og det rolige, som ellers hersker i maleriet. Det er måske en hentydning til de tider, vi befinder os i, fordi maleriet er blevet malet i 1939, hvilket betyder, at vi er tæt på 2. verdenskrig.